Nå. Ej, okay, jeg skal lige... Hvad laver I? Jeg fucking skyder dig, hvis du spørger en gang mere. Hvorfor? Du er da godt nok stress. Ja, det har vi. Hvad har I? Jamen, vi har lige været vidne til et gigantisk røveri. Altså, der var 3 grupper, det var også meget sindssygt. Der var klovne, der var Superman-agtige og aber, og de spredte sig bare alle sammen ud og røvede en butik, en juvelbutik og et bankerøg, alt sammen samtidig, og mødtes et sted. Det var episk, bror, mand. Politiet skød 4 mennesker på ja, vi ved dog ikke, hvem røverne var. Vi ved ikke, hvem det var. Jeg kunne faktisk godt give mig fat på en lille røver. Ved I, hvad det hedder? Ja, der er nogen fra dem der, jo, den der bande der, hvad nu den her? Nej, informer ud. Jeg skal nok sætte i nyheder, at hun hedder det, godt. Det skal du slet ikke være i tvivl om. Så skal du skrive, at det her det er Brise, du er ved at interviewe her. Ja, jamen, jeg kan godt overleve Brise de la Cruz, det er ikke noget problem. Så det kalder du mig bare, det er Jule Romano Frust. Det er Jule. Ikke også? Ja. Så det er Jule, ikke også? Så er noget på det, hun er blondine og fatsvag, jeg forstår ikke halvt, hvad man siger til hende, og hun skal lige load lidt. Er det kun eller er det begge, der er fatsvage? Nej, det er kun ja, det er begge. Det kan jeg fast nu ryger med under. Ja, hvad foregår der noget på søndag i byen? Her i aften. Eller dag, kan man nu kalde det. Ja, det kan man godt sige, bror mand. Ja, hvad foregår der? Hvad for en fisk? Hvad foregår der? Altså, det der foregår lige nu, det er, at Yachi bliver smidt af byen. Nå. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Er der nogen, der ikke kan lide dig, siden det som noget af byen, eller hvordan? Man, der er nogen, der kan lide mig, bror mand. Hvor skal folk kunne lide mig, bror mand? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke bøsse. Nå, er du sikker? Hvad? Siger du til mig, er du sikker? Ja. Hvem ved? Nej, så snakker vi pænt her.